Hej sammen og velkommen til til æg. Velkommen til æg. Vi spiller æg. Helt seriøst, spillet hedder æg udråbstegn. Det er så dumt her. Og vi er selvfølgelig et æg, som man nu er, som man nu så godt og grundigt er. På, på scenen der. Woohoo! Kom så, Er vi med? Woo! Det er så dumt. Det er så dumt. Hvad sker der her? Jeg ved ikke. Vi er et æg. Vi kan sammen coins top Og og vi kan blive til et bedre æg, ombart med vinger. Og hvad er det der med en fisk på hovedet? Nå ja, Nå, ja, det er det, man kan. Det havde jeg lige glemt. Nå. Og så den gode kong Sø Exalot. Sø som vi ser her, var ude og besejre de frarlige krigere ude på havet. Og så blev han guldægget. Og ham her, <laughs> han ville gerne have en kylling. Fordi det kommer, ægget kommer ud af en kylling Og så ja. Og der er mange fine historier vi kunne blive ved Og så skal vi lige se hvordan ser et æg ud Ægget den har en skal Den har et øje den har, øh, Det har selvfølgelig en mund Og så har den ben Som et æg nu har Alle æg har det det right? I har bare ikke set dem. I ser dem kun, når de ikke bevæger sig, fordi når I kigger på dem, så ligger de stille. Men det her, det er faktisk, hvad æg laver, når I ikke kigger på dem. Så æg, de hopper rundt ind i køleskabet, lige når I lukker døren til æggene. Bum, så har de altså en fest. Det, det her, det er cirka sådan dit æg. Hvis du fik æg til, til morgenmad, Det her, det var dit æg. Woohoo! Uh -huh! Lige en du åbnede. Woohoo! Uh -huh! Og så løber du, og så står den helt stille. Helt stille. Fordi det er jo det ikke. Og alle mennesker ved, æg kan ikke bevæge sig. Men det er, hvad de troede. Okay, vi skal videre. Vi, vi skal gøre ting. Vi skal samle coins. Hvordan samler vi samler coins ved at gøre det her? Kan jeg trykke? Kan ikke trykke med noget? Så jeg samler egentlig bare coins. Men hvad skal jeg så? Åh, oh, der er sådan røde coins. Okay, Ja, for, så får jeg nogle flere slag, så får jeg flere coins eller hvad? Ja, de giver flere coins, de røde. Fedt nok, og så er der nøgler her. Og så er der æg, jeg kan samle. Hvad hvis jeg stiller mig på den her? Åh! Oh! Var det mig, der spawnede jeg lige mig selv, eller hvad? Hvad hvis jeg stiller mig op igen? Var det bare lige tilfældigt, at der lige kom en hen? Det tror jeg lidt, det var. Okay, det er ikke også der havde gjort det der. Det kunne også være sejt. Okay, hvad kan man så gøre her? Åh, oh, man, kan, man kan opdage nye steder. Åh, oh, vi skal så meget opdage nye steder. Åh, oh, der var en hund! Der er et hundehoved Okay Det er bare Den er der bare Okay men det må den også gerne være Åh oh, der er en shop her Ja det er her den vi gerne vil Hvor er det ikke Tada Hvad så Hvad er der sket Lidt usikker på hvad der er sket Men øh, Men ja Det er jo selvfølgelig super duper fedt Der er en kasket derop Kan jeg få den her kasket Tada Jeg har fået en kasket Nej han fik den Eller hvad Product Okay menu inventory og oh, jeg har fået ting jeg har fået ting <laughs> okay oh, super, det er super duper fedt det der nå no, så det er det vi kan tage på okay hvis jeg nu tager den her æg over på æg æg er lige præcis det vi gerne vil have shop robux shop og oh, der er normal shop her så for 500 der kan jeg købe solbriller her ja. og så kan jeg købe et ansigt og et, et nyt hoved og en speed trails Okay, det er det, jeg kan gøre. Men så kan jeg også få nye portaler, hvis jeg går udenfor her. Som, åh, oh, der er nye områder. Og så er der, der er en cirkel af penge her. Ja, tak. Okay, så vi skal for eksempel... Åh, oh, er derinde, der er røde coins. Åh, oh, der er en burger. Der er en burger. Kan jeg få den burger? Det kan jeg jo ikke. Der også er også en æg herovre. Tada! Det har jeg fået. Åh, oh, jeg har fået et æg nu. Inventory. Jeg har fået et æg. Hvor, hvor kan jeg, jeg, har fået et æg i hvert fald. Det er selvfølgelig super duper fedt. Men det ved jeg ikke helt, hvad jeg kan bruge til lige nu. Jeg skal have de her, de her røde coins her. Dem skal jeg så meget have. Vi er åbenbart kommet ind i en skov nu. En skov, hvor det er her meget efterår. Men det er selvfølgelig også virkelig fedt. Der må være en eller anden slags portal her, ikke? Så vi kan, vi kan unlock en portal, når vi lige har skubbet alle dem her op. Kan, kan jeg noget? Udover at hoppe og se dum ud. Det tror jeg ikke, fordi... Nu er jeg husker, når jeg, jeg er et æg. Hvad kan jeg gøre? Udover at splatte ud og blive til en omelet Hvad kan jeg så ud over det gøre Ikke rigtig særligt Er det en pizza eller hvad skal jeg noget? Det ved jeg ikke Der er en portal i hvert fald Kan jeg aktivere den portal Ja Tada! Tada Tada Vent Vi har unlocket en portal Det var en ud af mange portaler Den har vi nu unlocket Ja og vi har næsten 500 coins Vi kunne et eller andet med 500 Nu har vi 500 coins Så kan vi gå ind i shop vi kan ikke købe et pit i hvert fald Det koster alt for meget Her, og vi kan købe en trail Åh, oh, der jeg kom til at, jeg kom til at klikke på den jeg, vil, jeg, jeg har klikket ovenover Jeg prøvede ikke at klikke på buy Okay, vi nu har købt en blå trail Vi kan også se anderledes ud Det er dog rigtig dyrt Der er det billigt i 2000 Vi kan købe et nyt ansigt Og vi kan købe alt muligt Som vi har allerede den her Så man kan må man bare også finde nogle Åh, oh, der er mange ting man kan Okay, men nu har vi en trail Den har jeg nok ikke taget på Den skal jeg lige tage på først Inventory Hvor er min trail? Der Bum, så nu ser jeg ud som om jeg er hurtigere, men det er bare slet ikke Haha, <laughs> det er bare slet ikke Og oh, vi kan også komme derop Åh, oh, jeg vil derop Jeg vil så gerne være det første æg, der har øh, klatret op på Mount Everest Eller Mount eller jeg ved ikke hvad det er Men det kunne være så cool, og jeg har faktisk lige også set noget andet Der er blå coins, prøv at se, der er blå coins Jeg skal så meget have blå coins Fordi så får jeg, hvor mange giver de? Oh, de giver hvad? 10, en af de her blå coins giver 10 og det er så godt at være heroppe. Giv dig også en portal herop, så jeg bare kan være her for evigt. Åh, oh, hvor cool. Bling, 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 bling. Jeg skal så meget have alle dem her. Åh, oh, og vi er lige ved at være oppe på toppen. Men jeg ved ikke, hvad den rigtige vej er for at komme op på toppen. Kan vi måske komme hoppe herop? Høh! Høh! Ej, vi kan ikke komme derop. Jamen, vi kan ikke komme derop. Det kan også være, at der er federe, Jeg, jeg er næsten kamufleret i det her hvide noget her. Men det kan også være, at der er federe, øh, det ved jeg ikke. Udsmykninger. Så i stedet for at vi bare har et, en, et æg på et æg. Så et eller andet fedt. Hvad? Hvad er det her? Kan jeg ikke... Åh, oh, jeg kan ikke tage det. <laughs> Hvad er det der? Det er ikke med fødder. Det er så dumt. Det er super du. dumt. Jeg kom, jeg kom desværre lidt til at... Åh, oh, det er et kæmpe æg. Nej, kan I se det der? Det er et æg med en, en troldmandshat. Ja, yeah. super du. Åh, oh, vi kommer op til toppen. Eller næsten. Vi er faktisk ikke helt op til toppen, men vi er i hvert fald kommet op til en portal. Og det vil sige, at vi har fået et checkpoint, kan man lidt godt sige. Sådan, og det, jeg kan faktisk også se ham, at han tog ikke mine coins. Så vi får vores coins helt uden andre kan tage dem. Det er så godt. Og jeg skal så meget. Hvad er det der? En kanon? kan vi blive skudt ud over? Jeg skal så meget skudt ud over. Og grønne. Der er også grønne. Vi skal have alt det her. Prøv lige at se, hvor mange coins vi får i op. Det er det bedste sted at være, hvis man skal have coins. Det hele, det er jo så meget ekstraordinært. Det, det er eks, ekstraordinært. Ja, Ja, det var det, jeg kunne komme frem <laughs> Hvis I har nogle gode æg-jokes, så må I meget gerne lige fyre dem ned i kommentarerne. Så kan jeg måske give jer et hjerte, hvis I har en god æg-joke. Fordi det er da bare exceptionelt. Øh, ja. Godt. Så, og der, der, der jeg den lige der. Det er jo min sidste æg-joke for i dag. For det gider vi jo ikke, ikke mere. Det, det gider jeg godt nok ikke mere. Ikke <laughs> mere. Nej. Godt. Så... Det var den for den her video Tak fordi I kiggede med det, Nej Og oh, vi skal her meget prøve Den her kanon Vi skal prøve kanonen Om vi kan blive skudt af Og oh, hvad Og oh, kan vi komme herned Ja oh, Okay Okay Ja Nyt sted med nye coins Jeg kan lide det Jeg kan lide det Der er vinger Det er der man får vinger Jeg tror ikke man kan flyve Men vi kan da i hvert fald få vinger Nej hvor cool Vi skal have så meget vinger Vi skal have vinger Boop og oh, vi har vinger nu Vi skal se meget mere cool ud end det vi gør nu uh, Vi går herop så siger vi Den skal vi skal have. Jeg fik også en anden, Den fandt jeg også Sådan her Ja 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 Jo Og oh, der er også en uh, portal til herop Okay Vi skal finde alle portalerne Det kunne være ret cool Men vi, kan, jeg tror ikke vi kan flyve med de her vinger uh, uh. Nej det, det, giver os i hvert fald ikke adgang Hvorfor har han en, Hvorfor har jeg en ufo på hovedet? Er det en del af den her? Uh. Og oh, det er det faktisk Oh man god, så det der æg Prøv at se, har sådan en æg ud af hatten Nej, hvor dumt Det skal vi så meget også have Ved du hvad? Det vi gør nu, ikke? Det vi tager det her Så tager vi den her æg, fordi prøv at se <laughs> Den er der bare Nej, hvor dumt Ej, se hans face også Vi skal også Vi skal have ham også sådan en dum face Vi har 2.500 kroner Okay, shop Øh uh, Ja, yeah, hvordan skal vi se ud? Hver 2.500 kroner Øhm um, Ja Åh, yeah. oh, det der! Nej, vi skal bruge 10.000 ved du hvad jeg lige Jeg sparer op til 10.000 kroner Det er det dummeste ansigt Det store spørgsmål som alle har længtes efter Kan jeg flyve? Hey! Come on! Uh, jeg basker med vingerne What? What? Hvad sker der hernede? Hvad? What? Jeg kom ned i en ravine? Hvad er det her? Hej, oh, det var ikke mening Det var ikke engang mening Prøv at tænk, der er sikkert mange, der ikke engang har opdaget det her sted Fordi de bare har Åh, oh, hvad? De, de har sikkert bare taget portalen væk, fordi de tænkte Åh, oh, hernede, der kan jeg ikke, eller det er bare vand, der skal jeg ikke være What? Vi har fundet endnu en portal Det er en helt ny verden, det der Nej, hvor godt Åh oh. Øh uh. Jeg kan umiddelbart ikke se noget som helst Altså, føler jeg Okay, vi skal, vi skal gøre et eller andet Vi skal så meget derovre Hvordan kommer vi derover? Jeg har lige været ude og udforske det hele, og desværre kan jeg altså ikke se noget sted Hvis vi bare tager hoppet, så kan vi ikke gøre noget Og så dør vi nok eller vi går bare rundt hernede, som, som man nu gør. Hvad sker der? Okay, ved du hvad? Jeg tror, jeg trykker på respawn-knappen. Det er simpelthen for mærkeligt til mig, det der. Det, det, kan jeg simpelthen ikke hamle op med. Hvad sker der der? Hvad har han på? Det bliver mærkeligt. Hvad er det der? Han har <laughs> Hvad er det her for noget? Det er super, super mærkeligt. Hvad er det her? Der er et eller andet sted, spawner lige derovre, så gik jeg herover. Og så er der sådan en, hvad hedder det, cave nedgang Det er måske ned til den der cave, vi har været i Åh, oh, det er super du Nå, jeg kan gå længere ned Okay, fedt nok Fedt nok Hvad kan man må lave her? Åh, oh, det er kæmpe stort Ja, og det er lidt irriterende, fordi det hele blænder sammen Jeg kan ikke se, hvad der er skygge og hvad der ikke er skygge Så jeg prøver bare at gå, og simpelthen, så falder jeg sikkert bare 300 km ned Men vi prøver uh, hvad er det her? Det ved jeg godt nok ikke, være men Vi tager hoppet! Okay, det var tæt på Det var tæt på Men vi kan tage en kanon. Vil vi tage kanonen? Det ved jeg ikke helt, om vi ved nu. Vi kan lige prøve at gå herned først. Og så lige se om der ikke er et eller andet fedt her. Der var ikke rigtig noget spændende derover, lad os prøve at tage kanonen. Woohoo! Åh oh, der er en bombe. En bombe man. Okay, jeg tænker det eneste vi kan nu, det er bare at falde herned. Oh der er også et andet oh, Vi har fået et eller andet herover. Åh oh, det er en fisk. Og en og en anden eller hvad? Ja. Hvad kan jeg med den der fisk? Kan jeg ikke gøre det med den? Vi har i hvert fald fået et eller andet her, ikke? Vi har fået... Uh, vi har ikke fået noget, vi fik den der bombe ting. Det gjorde vi åbenbart ikke. Nå, vi fik et æg. Det er endnu æg. Okay, ved du hvad? Vi respawner igen. Vi respawner igen. Vent, er det der er en person? Prøv lige at se. Kan I se der? Prøv lige at se. Er det virkelig en person, der løber så hurtigt? Det er dumt, hvis det er en person. Eller hvis det er en glitch, måske. Det ved jeg ikke, men der er i hvert fald en af personerne, der bare tonner sig rundt <laughs> Hvordan løber man så hurtigt? Okay, det var før, der gik vi derind Det er ikke sjovt Nu går vi herop, fordi det kan være, det er sjovere. Det er under konstruktion, ved du hvad? Det er helt fint, under konstruktion, ja ja Og oh, der er i hvert fald en portal og nogle penge Vi går ind i portalen sådan der, og så tager vi også lige alle de her kroner Vi skal bruge 10.000 for at få det der mega dumme ansigt, som jeg sindssygt gerne vil have Okay, vi har valgt 3.000 kroner nu. Jeg vil så gerne deroppe også, og jeg så også lige, at der var et eller andet oppe på toppen. Det, der er et eller andet deroppe. Der er et eller andet deroppe, vi så gerne vil have. Hvad er det der? Åh oh, nej, det er et eller andet dumt. Det er... Hvad er det? Okay, jeg behøver ikke engang være, at, være chokeret. Yep, yep. Det var... Det er noget dumt, men... Det er alligevel... Det er for dumt, fordi at jeg vil nemlig gerne have de her vinger på. Og den vil jeg hellere have på. Og man kan have tre ting på én gang på. Ved du hvad, vi har det her på. Det synes jeg er fint. Uh, kan vi komme derop? Det kan vi faktisk godt. Men kan vi komme videre op? Åh, oh, det kan vi ikke. Hvad har vi nu fået indtil videre? Vi har fået fire portaler. Hvad er det for en ting, der bare tonser rundt? Er det bare mig, der ser ting? Eller eller ser I også alt det der? Okay, jeg ved ikke, om det er bare mig, der er ved at blive mærkelig at spille det ægge-spil. Men vi har fået fire portaler indtil videre. Uh, hvad var det for en portal, der var op til et eller andet op? Ja, herop. Ja, fordi jeg vil sindssygt gerne. Og oh, der er også lidt derovre. Jeg vil sindssygt gerne prøve at have det der. Øh ned under jorden der Det kunne være mega fedt at have det Hvis jeg nu hopper den her vej Og så bare prøver virkelig Ja, oh, måske Nu er vi i hvert fald kommet op, op på den anden side Før var vi derovre, ikke? Det kan være, herover herovre gør et eller andet godt Det kan også være, at vi gør et eller andet helt forkert Og vi skal gøre det på en anden måde Det kunne meget vel være Ja, så må jeg gøre det på en anden måde bagefter Åh, oh, nej, prøv at se Vi kan komme forbi, før var vi stok herovre Nu kan vi komme forbi Og der er grøn op. Okay, der kommer bare sådan en sort en, hopper ned der. Jamen, hej med dig. Prøv at se, de har grønne nogen, hvad giver de? Lad os lige prøve tage en. Åh, oh, what? Den giver den, den giver den 30 eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvor meget den giver. Det giver sindssygt meget. What? Okay, det er godt det her. Vi skal skynde os ret have den på tæt, fordi det her sted, ikke? Det tror jeg, det er det sted, hvor man får mange penge. Hvis man vil gerne have mange penge hurtigt, så er det i hvert fald her, man skal være. Nu har jeg gået rundt og taget virkelig mange penge. Vi har 9.400. Og når jeg har taget det her, rammer vi så 10.000 det er tæt på. Det er tæt på. Det er virkelig tæt på. Okay, kan vi lige gå op og så tage måske de her. De her her. Come on, vi mangler næsten ikke noget. 91. Okay. Og oh, 10.001 har vi nu. Så hvis vi går ind i shop, så vil vi købe den her. Åh oh, nej, det er dumt. Det, oh, jeg er ikke taget på. Jeg er ikke på. Jeg skal lige tage på. Inventory. Uh, uh, hvor er den? Der. Ja, tak. Ja tak Det er lidt mit æg Jeg ikke også gøre det der Men jeg elsker Jeg elsker Mit lille dumme <laughs> Mit lille dumme face Så Det er simpelthen mig nu Super duper dumt Aner ikke hvad jeg kan bruge Det at spille tilskabet At være den første til at sige uh, Meget dumt Vi kan lige prøve at tage den her på Den har jeg ikke prøvet før Ja Ja, yeah, ja, yeah, men uh, jeg takker af nu, tror jeg. Jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med den video. Hvis I kunne lide den, må I da meget gerne smide et like. Og oh, jeg ved ikke, skal jeg spille mere af det her? Det ved jeg ikke. smidt et like, hvis I gerne vil have, at jeg spiller mere af det her. Prøv at udforske alle de andre portaler og bliver endnu dummere. Fordi det er meget dumt der. Men i hvert fald så vil jeg lige bare sige tusind tak, fordi I kiggede med den video. Og oh, så er der altså ikke at sige, inden vi ses til næste video. Hej.